Ragnar. Hvor er du hen, Ragnar? Ja. Det er mand med len, eller hvad? Det er mand med len, ja. Sådan det. Lige en kort præsentation af mig. Jeg hedder Ragnar og er blevet taget ind i de her forskningsudvalg, fordi at Gunnar og forskningsudvalg mener, at vi har nogle kompetencer inden for fysiologisk testing. Jeg har så her i marts måned åbnet et sportstestet som en optimizer, og så bliver jeg budt ind. Jamen, kan du give noget bidrag til at få det her forskningsudvalg op at stå? Eller ikke op at stå, men at bidrag til det her forskningsudvalg. Det har så sagt ja til. Og jeg vil gøre det meget kort. Gunnar han påstår, at jeg snakker nogle gange sort, ligesom de er universitetsfolk, og ikke kan gøre det kort nok og så videre. Det har jeg øvet mig i. Og det vil jeg gøre her, fordi at forklare, hvad er det her testning og alt det der går ud på med fysiologien og alt det der, det vil vi slet ikke gå ind på. Det som jeg går ind på, det er, hvad egentlig de her præcisionsmålinger, de kommer til at bestå af. Det er, at det er blevet valgt at lave en præcisionsmåling ved hjælp af ildoptagelse. Og ildoptagelsen er det stærkeste redskab for at finde ud af en konditionsform, hvor med ildoptagelse man vil give en belastning. Og dermed kommer der en definition af konditionstilstand og en definition ud fra konditionstilstanden, ud fra definitionen af nogle individuelle træningsintensiteter. Nu snakkede Finn også omkring vintertræning, men der kan være også nogle ting, som man kan bidrage med der. Det er sådan, at den holdning, jeg har til de her sundhedsprojekter med henblik på fysiologisk testing, det er, at der bliver lavet masser af konditionstilstand for borgerne. Kondital på 35, kondital på 50, kondital på 60. Yes. Fint nok. Men det, som der mangler, ligesom, det er den her handling. Det er koblingen mellem måling og så den træning. Og det er sådan set et ekstra punkt, som vi tilbyder, hvis det her det kommer op at stå, de her fysiologiske målinger. Ildoptagelsesmåling, som er her, det er så en triatlet, der lige ved Kalmar kører en Ironman her, men det er sådan set selve testen. Vi får den her ildoptagelsesmåling i 40 sekunder, og den skal trække ind ved en given belastning. Så det er ikke sådan en, hvor mange tror, at ildoptagelsesmålinger, det her det er at have maske på, og så køre sig fuldstændig helt ud. Fordi at den testmetode, som kommer til at lave, det kommer til at være en step-test, en såkaldt submaximal test. Og det her, det er sådan en illustrering af egentlig, hvad der sker. Man starter ud med en meget lav udgangsbelastning, og så sætter man nogle stigning i belastningen cirka ved 3 minutter. Så er der jo det, at vi har her en cykelergometer. Det her, det er en cykelrytter, som har sin egen cykel med. Så når I selv, hvis I skal lave testen her, så kommer I med jeres egen cykel. Det vil sige indstillinger med sidehøjde og alt det her bøvl, som egentlig normalt ved en medicincykel er, det er vi fri for. Kommer med en cykel, den her cykel kan blive sat på, og så er der en computer, der styrer det der, og så kører det der. En af grundene til også, at man ikke laver, i det her tilfælde, i den testmetode, at man ikke laver maksimaltest, det er, at de arbejdskrav, som I skal med ud til at køre til Paris, de kommer ikke op i de der selvfølgelig maksimale felt, selvfølgelig over bakkerne osv. Men generelt er det udholdenhed, konditionsdelen, som er. Og ud fra de submaksimale tests bliver det, kan man sige, en behagelig form af test. Og submaximal testen, det er nok til at kunne give de træningsindivider, der er nødvendige, for at, ligesom, at forbedre sig. Eller at forbedre sig konditionelt. Det kan være konditionen, og så kan det være form, som kan, ligesom hvis det er, at man har allerede et kondital på 60 eller 70, eller kører 39 timer, så kan man sige, hvad skal vi bruge det der kondital til? Jo, det kunne måske godt være, at man siger, at man skal måske forbedre sin form. Og andre, de har måske nogle lavere kondital, det siger, at de skal gå over og gøre. Alt sammen ud fra et sundhedsmæssigt perspektiv. Fordi jeg mener, at det er simpelthen utrolig vigtigt, at man laver den kobling mellem testning og så selve træningsmetoden. Træner på de rigtige intensiteter, undgå skader og generelt overbelastning. Yes. Det er så meningen, at vi vil lave 2 målinger her efter år 2012, definere konditionstilstanden og træningsbelastninger for vintertræning.
Og så kommer vi til, efter vinterhjel her i foråret i gang, at måle ændringer i konditionstilstand. Så kan man sige, men er det ikke lidt unfair, fordi det er jo vintertræning det her, det er ikke rigtig sådan. Ja, men jeg tror det er fint nok, at man ligesom har lidt at se frem til. Og ja, har lidt at se frem til det. Ja. Test er sådan et rigtig grimt ord, som folk simpelthen, ja, er lidt bange for. Jeg vil hellere kalde det her sådan en fysiologisk undersøgelse. Fordi for mig, i sundhedsmæssigt perspektiv, selvfølgelig konvital og så videre, og iltoptagelse er selvfølgelig vigtigt. Men det, som er vigtigt her også, i den sammenhæng med, det er at definere de her rigtige træningsbelastninger. Det er sådan set det, der er for mig essentielt. Det vigtigste. Så det er det. Så rører den sidste. Der er ikke mere. Jeps. Så for at det ikke kun man får testen og træningsinstitutterne, der har jeg så tilbudt, at man laver så et foredrag med at implementering af testresultater i træningspraksis. Og det er, at man laver så foredrag efter hver testrunde, hvor jeg kommer med nogle forskellige ting omkring træningsplanlægning, hvor I selv kan simpelthen lave jeres egen træningsplan. Det kan jo godt være, at nogen der har det i forvejen osv., men her får I nogle redskaber, træningsplanmæssig, træningsstyring, periodisering, som det hedder på sprog. Det er de første måneder i vintertræning, hvordan skal det se ud, hvordan skal det så se ud lidt senere. Så det er sådan set det, som jeg har vil kunne tilbyde, hvis det her det hænger sammen. Yes. Og det er kort og kontant, Gunnar. Det var meget flot.